Der var en lille mand op fra Brogs. A.V. Sørensen. Han har fået plads med en stor tankstation ned i Skalborg. Det var det, det her golføjle. Der var bare den fejl ved ham, når han tog telefonen. Så sagde han, goddag, det er knoldføjle, sagde han. Så sagde direktøren til ham lige et øjeblik. Du passer tanken udmærket, men vi er ikke tjent med, at du siger knoldføjle. Det hedder golføjle. Jamen, det er sjovt, det er ligesom, det vender forkert ned i halsen, sagde han. Jamen, så kan vi ikke bruge det. Ja, det er sgu ikke noget, jeg kan vise, sagde han. Så er han overgående. Så blev han fyret. Så startede han med en dersøg med Boss-dynamo. Og så gik han over broen. Så gik 3 dage, de søgte nye, men der kom sgu ingen. Så sagde jeg tøndet og sagde, nej, ham der fra Borg, så er han sgu ikke helt tosset. Skier med det. Han siger knold for jer. Så ringede de op og sagde, A.V. Sørensen, det er ufor golf i Skalborg. De kan godt begynde i morgen igen. Ja, nu skulle lige sendt nok, sagde han. Er lige begyndt med det her knaldtægtsøjle? Thank you.